Hej alle sammen, jeg ved ikke hvad der lige skete, den crashede bare, men jeg har fået Hearthstone, jeg har fået Cloudfaste Minion, men så mistede vi jo den, så er det med til andet video, men jeg skal mod ham her, og jeg ved ikke hvad der skete et eller andet, så jeg ved ikke, den crashede bare, da jeg prøvede noget, men vi begynder bare forfra i det her game, ikke? Så lad os gå i gang. Fedt. Jeg har ingen venner online, kan jeg se. Har jeg ved ikke om jeg har nogen, sikkert. Nå. Jeg kan altså på den her. En turn. Og skal jeg angribe med i næste omgang. Det er så smart. Jeg ved han har et kort, så gør sådan, så han kan få en ekstra mana crystal. Jeg ved ikke om jeg skal være bange eller glad nu, hvis han ikke kan putte noget. Kom så. Så må du bare sikkert bare det der pis. What? Jeg vil hellere faktisk putte den her. I'm so sick of it. Hold on, please. What? Hvor nederen? Dø med dig, mand. Så kan jeg lære det. Så har han 6 liv tilbage. Det får du ikke. Men han har kun en tilbage, så forhåbentlig kan han ikke gøre med nu. Yes. Come on. Ja. Nå, det kan være noget Jaina. Det er sgu da også ofte. Men hvad er der galt med ham? Hvorfor kan de snakke så meget? Jeg vil snakke. Han har ingen minions. Når vi lukker skade en til gang, men nå, jeg er ked af det. Men skal min River Crocalist ikke dræbe dig? Synes jeg var en god idé, ikke? The first enemy destroyed. Click to continue. Jeg gider ikke have mod flere minions. Nå, men det er da sjovt nok det her spil, tror jeg. Men ja. What the fuck? Det giver ingen mening. When minions fight each other, they both take damage. Show me what you learned. Show me what you learned. Dumbledore. Okay, jeg er ret heldig at få en Murloc, skal in turn, skal skade minister. Let's see what you got. Nej, come on. Selvfølgelig har han den der. That was what you told me. Oh baby. Gee, that I didn't know. Knew that I was born. I didn't know that I was born to high. I didn't know I was born. Didn't know.
Ja, okay, kom i gang, Anton. Det var det er et fedt, det er et sjovt spil, ikke? Men det tager bare så damn lang tid. Men han bliver wrecked. Damn, dude. Damn, I see, damn. Damn, what is it? It does, damn. Gee, mand, hvor det der kedeligt. Nu kan jeg dræbe ham. I'm coming for you. Oh my god. Det er bare unfair det der. Giv mig et godt kort. Kan jeg angribe mine andre minions? Præcis. Suck it, Julius. Shit, ham jeg ikke. Han blev bare damage. Hvis jeg bare kunne rykke. Jeg er ked af det, men bye bye. Du er vist død nu. Men de venter over Lubaka Kyo. Klik. Det er godt. Charge er godt. Jeg ved bare det godt. Jeg kan ikke huske, hvad det gør, men jeg ved det godt. Okay. Nej, jeg gider faktisk ikke play ham. Check. Skal vi ikke sige, det var det for den her video, ikke? Vi ses i næste video, hvor jeg vil kæmpe mod de sidste minions, og måske vinde. Vi ses. Bye bye.